Jeg hedder Esben Bas Carlsen og arbejder i Teva som Market Access Manager. Jeg vil anbefale kurset, fordi at det har et rigtig, rigtig stærkt indhold og stærke oplægsholdere ude fra den virkelige verden, som kommer med input, som er direkte omsættelige til det, vi laver til hverdag. Jeg vil anbefale det til alle, som har snitflader med Market Access. Det kunne enten være, hvis man er ny i Market Access. Det kunne også være, hvis man sidder i en salgs- og marketingorganisation eller en medicinsk funktion og har brug for at vide lidt om det sprog, som der tales inden for Market Access. Det vigtigste, jeg har taget med mig for det her kursus, er et blik for mine egne sorte huller i forhold til, hvor jeg mangler noget viden eller har noget viden, der skal bygges til.